Så vil jeg sige, sådan en glimrende dukke. Og det blæser, det er et hus. Men, og Gert, han er også meget i folklore i egnen omkring der, så han bor simpelthen lige nede for Himmelbjerget. Og så har vi siddet ude på båden der, og så har Gert fortalt mig de mest farverige historier om Himmelbjergets engel. En kæmpe stor naturengel, der ifølge hr. Vincent skulle rejse sig flere 100 meter op over Himmelbjergtårnet. Det er ikke os alle, der kan se den, men det er den. Og han siger, at den engel, den synger luften ren, så der bliver til at være for alle sammen. Og det brugte jeg så som inspiration, og så skrev jeg en lille, og det bliver sådan en husbåd, som du ikke er i sang, der hedder Himmelbjergets engel. Det er et stykke. Går gennem marv og ben, når hun synger luften ren. Himmelbjergets engel synger fra sit tårn og hilser solen vind i morgen. Luften